lærerne var jo... Ja, hvad fanden sagde lærerne? Ikke noget fornuftigt i hvert fald. Ikke noget, jeg kunne bruge til noget. De hørte bare aldrig på, hvad jeg sagde. De hørte på flertal og flertals historie, for det måtte jo være rigtigt. Det var det, flest øjne havde set. Og ja, pigerne der, det var ikke drengene, der var de onde. Det var pigerne, der var virkelig lede. Altså, de tvistede historierne fuldstændigt. Jeg husker en episode, hvor jeg... Det er en af de første gange, jeg husker, at der var en, der holdt hånden over mig. Jeg stod i skolegården med en fra min parallelklasse. Jeg havde fået nogle venner i parallelklassen. Og jeg stod med hende. Og så stod de tre piger, der mobbede mig, de stod længere op i skolegården. Og lige over dem var der en flagstang, hvor flaget det rev sig løs. Så det fløj sådan ud over skolegården, og det stod vi jo og grinede af. Det var skideskægt. Og så var vi jo... Det var pisse sjovt, ikke? Men samtidig så falder en af de tre piger, de står på rulleskøjter eller et eller andet, og så falder hun. Og så tror de jo med det samme, at vi griner dem, og så var der fandme ballade. Hold kæft, mand, jeg fik skæld ud. Altså, så var det jo bare mig, der var den onde. Og det var det, de prøvede at sige, at det var mig, der gjorde noget galt. Og så husker jeg nemlig, at der var en SFO-leder, der kom over til mig et par dage efter og sagde, jeg så godt, hvad der skete. Og jeg så godt, at... Det ikke var i den rækkefølge, altså, det var sådan meget kronologisk, at I grinede af flaget, og så faldt hun bagefter, da I ligesom var færdig med at grine. Altså hun kom hen og sagde, jeg så godt, hvad der skete. Men hun gjorde så ikke mere ved det. Altså hun talte ikke min sag, fordi jeg endte jo på kontoret og samtale med rektor, og ja, blev endnu mere upopulær på grund af det, at jeg grinede af et flag. Altså, ja... Det er jeg målløs over. Og jeg forstår ikke, at den... Jeg var da glad for, at den leder sagde, at hun havde set, hvordan det foregik, og... Ja, det var urimeligt, men hvorfor sagde hun så ikke noget? Altså, hvorfor hjalp hun mig ikke? Det forstår jeg ikke.